Om 10 år vil arkitekter for alvor være dem, der sidder inde i samfundets maskinrum og støber de kugler, det visionære arvegods, som fremtidens Danmark er bygget af. Så man vil altså flytte sig fra en rolle, hvor man lige nu måske kunne sige, at arkitekter først og fremmest er spændt for kapitalismens og boligselskabernes vogn, til en rolle, hvor man i langt højere grad varetager samfundsinteresser på en meget mere, kan man sige, meget mere visionært og ideologisk plan. Og derfor vil arkitekter som sådan også være helt fremme i debatten, i medierne, helt fremme der, hvor man for alvor diskuterer samfundsvisioner politisk set og i Danmark som helhed. Arkitekter har altså genopfundet sig selv i 2022. Arkitekters rolle er forandret, og arkitekters betydning for byen vil være langt mere grundlæggende, end den er i dag, hvor det jo måske et langt stykke hen ad vejen er langt mere form end indhold.